præsenterer Jørgen Leth fortolker. Jeg har simpelthen glædet mig som et lille barn til det, vi skal til nu, fordi nu har vi igen forbindelse til Frankrig, Tour de France, vores allesammens Jørgen Leth. Velkommen tilbage, Jørgen. Godmorgen. Godmorgen, og tak skal du have, Allan. Det var så lidt. Og jeg har jo ligesom kunne fornemme, at du har haft et par hårde dage siden starten i lørdags. Hvordan går det med dig i dag så? Det går rigtig godt. Jeg gik faktisk tidligt i seng i går. Stille og rolig aften. Oh. Fik lige en enkelt peberbøf og to flasker rødvin. Og så til køjs med en god bog og tre chokoladebrune piger for en sikkerheds skyld, hvis nu jeg fik lyst. Og det gjorde jeg mange gange. Virkelig mange gange. Især for en mand i min alder. Imponerende potens. Men jeg fik et par timer på øjet. En god natsøvn. Det trængte jeg til. Så nu er jeg frisk. Veludvilet. Helt klar til dagens strabasser. Ja, og apropos dagens strabasser, hvad venter egentlig i forbindelse med dagens etape, Jørgen? Kan du lige holde os opdateret på den lige ganske kort, inden vi hopper på dagens sang, vi skal fortolke? Det er absolut en spændende etape, der venter i dag. Men cykelløbet er irrelevant. Spændingen bliver for alvor udløst i aften, når Rolf Sørensen og jeg skal råde bud på, at vi tog det stille og roligt i går. Jeg glæder mig meget til at tage revanche. Den skal virkelig have en på goddagen. Okay. Jeg tror bare, vi hopper på dagens sang. Hvad for en sang skal vi fortolke i dag, Jørgen? Det er Rune RK sammen med Clara Sofie, Når tiden går baglæns. Det er også en klassiker. Lad os få den med det samme, Jørgen. Når tiden går baglæns, vil jeg gøre det hele igen. Der kommer nok til at gå noget tid så. Det er utroligt sjældent, at tiden går baglæns. Jeg vil elske, når tiden går baglæns. Ærligt talt, noget forbandet sludder. Helt urealistisk. Det sker ikke, det der. Jeg vil elske dig igen, når tiden går baglæns. Hun får ikke meget elskår så. Hun må være helt udhungret. Grotten er lukket til. Fare for nedstyrtning. Og jeg vil gøre det hele igen og igen og igen. Jørgen Leth, direkte fra Frankrig. Og Allan, nu er jeg nødt til at smutte. Nå, hvad så? Hvad er du så travlt med nu? Rolf Sørensen har lige købt næreboller. Utrolig chokoladebrune, det må jeg sige. Jørgen Leth fortolkede. Med Allan Wirtz på Go FM.